Hej, jeg hedder Katrine Birk, og i den her videoguide, der vil jeg vise dig nogle punkter og zoner fra min bog Tryg og Glad Kvinde, som du kan bruge, når du døjer med spændingshovedpine. For det kan være super, super ubehageligt, og jeg oplever rigtig, rigtig ofte, at der faktisk er meget, vi kan gøre hjemmefra for at prøve at lette den her hovedpine lidt. Så det vil jeg vise dig nu. Så jeg vil starte med at vise dig nakkezonen. Og nakkezonen, den sidder faktisk hele vejen rundt om store tåens led. Her får du også, altså du får faktisk også halsen med, men den kan også være med til, når man har spændingshovedpine. Altså det her med, at der er sådan spændinger i nakke og hals, og ligesom sådan hele vejen rundt om hovedet og i kraniekanten. Så når du masserer hele vejen omkring store tåens led, og bare dvæler der, hvor du måske har på indersiden af foden, hvor man får fat i, for at sende energi til nakkekanten, der kan man være mega øm, og sådan over siden og ud på siden. Så får du givet energi til nakken, og faktisk får løsnet lidt mere op for flow heroppe omkring nakken. Det er en sindssygt, sindssygt god zone, SOS mod spændingshovedpine. I min bog Tryg og Glad Kvinde, der viser jeg også en øvelse, du kan lave stående. Den viser jeg også lige til dig her. Så det du gør, det er, at du stiller dig op, og så bøjer du din store tå ind under din andre, eller ind under din fod. Og så kan du simpelthen sådan læne dig lidt fremad, lidt ud til siderne begge veje, lidt tilbage. Og faktisk på denne her måde få et rigtig, rigtig lækkert og også ret intens stræk her omkring din store tå. Og det er også mega, mega, mega forløsende. Og det kan godt gøre en smule ondt, når du laver det her, hvor du står op. Og nu kan du sige, at jeg gjorde det på et blødt underlag. Det kan du gøre. Du kan også gøre det på et hårdt underlag. Ellers så kan du læse mere om det i bogen. Men lav den her massage rundt omkring tåleddet, eller det her stræk på begge tær. Og så kan det være rigtig, rigtig godt til at få løsnet op omkring din nakke. Så i forlængelse af den her med rundt om stortåen, så kan du også lige lave det her tåstræk, hvor du ligesom strækker og bøjer din tær på skift. Tager alle tæerne, strækker og bøjer, og strækker og bøjer. Og det er simpelthen fordi, at når du får forløst, du kunne også for eksempel lave nogle små cirkler med fødderne. Simpelthen laver sådan lidt tåarbejde på den her måde. Når du gør det, så får du forbindelse til hele skulder- og nakkeområdet, og ligesom får løsnet op der også. Så det der med, når man sådan, man kan bare mærke, at man har hovedpine, fordi det bare spænder til, så kan det altså være dejligt, dejligt forløsende. Og mens vi lige er nede på foden, så vil jeg vise dig solar plexus-zonen, som sidder lige her under trædepuden, ligesom her i midten af foden. Den er også rigtig god at massere ind på. Egentlig grund til, at jeg har taget denne her med, den er faktisk ikke fra hovedpineprogrammet i bogen Tryg og Glad Kvinde. Den er faktisk fra ro på programmet. Fordi det, der nogle gange sker, det er, at når vi får spændingshovedpine, så får vi det, fordi vi er stressede, og fordi vi stresser rundt og ikke rigtig får lyttet til vores krop. Og denne her zone er bare mega god til sådan lige at få slappet lidt af, lige få sådan lidt ro i kroppen og i sindet. Og det kan nemlig også virke dejligt forløsende på spændingshovedpine. Og zonen sidder på begge tær, eller begge fødder, som de alle sammen gør. Dem jeg viser dig i den her guide. Så det kan også være en god idé at kigge på, hvis der altså på nogle flere af de her punkter fra programmet Ro på fra bogen, hvis du har det. Og så er der et punkt, som vi ikke kommer udenom, når vi snakker hovedpine. Det hedder tyktarm 4, og det sidder lige hernede i kødet mellem pegefingeren og tommelfingeren. Så altså lige her kan du massere, og det kan godt være dejligt ømt. Det er super, super lækkert og forløsende mod hovedpine. Og også mod en masse andre ting. Men rigtig, rigtig dejligt, når man har hovedpine. Og det sidder på begge sider, altså begge hænder. Lad være med at bruge det, hvis du er gravid. Hvis du er gravid, så læs lige lidt mere om det i bogen, før du sådan begiver dig alt for meget i kast med at massere på dig selv. Til sidst så vil jeg vise dig et punkt, der hedder galblære 20, og et punkt, der hedder galblære 21. Galblære 20 sidder ligesom her i kraniekanten. Så altså faktisk, kan I se sådan lige her.
ligesom ude i siden der, hvor der kommer sådan en lille knæk, og du kan ligesom også bare, det du kan gøre, det er, at du kan lade som om, du laver en mavebøjning, for det gør du selvfølgelig tit, på den her måde, ligger dit hoved i en skål, ligesom du ville gøre, hvis du lavede en mavebøjning. Og så er det faktisk lige der, hvor tommelfingrene sådan ret naturligt lander. Og ellers så kan du ligesom, det er faktisk en ret lækker måde sådan at stimulere de her punkter på. Og ellers så læg din fingre i kraniekanten og massere lidt her, fordi hele kraniekanten er også bare mega lækker at massere på. Så der er galva 21, der ligesom sidder i midten. Man kan måle, hvis man vil være helt præcis, så ligesom fra midten af kroppen og herud til så i, altså i midten af det heroppe. Men det giver ofte sig selv, fordi det er sådan lige der, det er sådan en rigtig onkelpunkt, kalder jeg det, fordi det er sådan rigtig der, du ved. Så er der lige en onkel, nå, hvordan går det? Og så tager onklen lige sådan fat der, og så er man bare sådan, af for fanden, ikke? Eller morfarpunkt, eller farpunkt, eller et eller andet, men du ved sådan lige der i det her kød her, hvor det gør rigtig kan, i hvert fald hvis man har spændingshovedpine nok, der kan man nok godt risikere, at det er rimelig spændt og ømt. Så ja, det er også nogle gode punkter. Det vil være forskelligt fra person til person, hvor lang tid du føler, at der er behov for at massere, og hvor ofte du føler, at der er behov for at massere. Så prøv dig lidt frem, prøv at mærke lidt efter, hvad din krop siger. En tommelfingerregel kunne være, at du masserer cirka 1-3 minutter per punkt, og gerne sådan imens, altså når du har hovedpine for at lette, men også hvis du ved, at jeg har tendens til hovedpine, eller jeg kan mærke, den er på vej, eller jeg havde det også i går og i forgårs, altså så endelig giv den gas forebyggende også. Men du kan læse meget mere om alle de her ting i bogen Tryg og Glad Kvinde, hvis du vil sådan mere i dybden med det, og også hvis du vil finde mange flere punkter og zoner. Så jeg vil bare ønske dig en rigtig god fornøjelse, og jeg håber så meget, at din spændingshovedpine letter.